God aften alle sammen, og hjertelig velkommen til en aften her på Hillerskolen i Sønderjylland. Der er sådan en aften, en af de mange, og de mange, som er kommet frem til. Vi har glædet os utrolig meget til at lave den her aften og den her transformation af åndelig energi i æteren til jer derude, og til alle dem, der var ude, ja, der har vi sagt det engang, og selvfølgelig til alle dem, der er inde i lokalet. Og så i dag, der vil vi gøre noget andet. Der vil vi transformere energien også til jer, der er fysiske inkarnationer, ind til jeres indre vejledere, så jeres indre vejledere kan få en dybere kontakt med jer, så man kan sige, at vi bygger lidt mere på de intuitive kanaler, så I kan ligesom begynde at respondere lidt mere på det, der er sjælens hensigt. Det er meget mere end det, der den personlige interesse. Så det betyder også, at når vi har med sjælens hensigt, så har vi også med den guddommelige kærlighed, den guddommelige vilje og medfølelsen og tilliden og de der ting. Det er det, vi arbejder på, og det er det, vi prøver at manifestere ud. Og det vil jeg gøre i dag som energi, både til jer, der er derude, til jeres indre vejledere, og ligesom for at få ting til at ske i en større perspektiv. Og så vil jeg overføre interplanetarisk energi til jer, det vil sige energi fra hierarkiet, mestrene, som baler, og planetarisk energi fra energi ud fra solsystemet. Det vil jeg bygge ind her i dag. Og det betyder, at det er højspændingsenergi, vi kommer til at arbejde med. Og det kan jo godt være, at det vil være lidt vanskeligt for nogle af vores elever herinde at respondere på det. Men ikke eneste mindre, så virker tingene alligevel. Så det vil sive ind stille og roligt i bevidstheden, sådan en telepatisk vej. Men som sagt, så giver vi energi til det, og vi giver energi til en større fremtrængning af hierarkiet, som kan nemmere blive manifesteret her ved de gamle sjæle og disciplerne og aspiranterne her, som ligesom kan se med nye perspektiver og nye muligheder. Så det er det, vi vil arbejde med som emne her i aften. Og samtidig med, så overfører jeg de forskellige typer energier til det, der er brug for rundt omkring. Så jeg kan sende en tanke ned til mig, så jeg får at respondere på det. Og så vil jeg gøre det, at jeg vil overføre energi til jer. Så jeg starter med at føre energien ud af til. Og jeg overfører energien igennem vores eteriske lamer, det vil sige igennem hele klodens system. Og så bygger vi energi ud. Og der er altid det, når man siger, at man gør det bedste, man kan, så har man åbent for muligheder, som ellers ikke eksisterer. Så det er noget, man skal beslutte sig til, at man gør det bedste, man kan. Ikke det næstbedste. Fordi det næstbedste er ofte at være passiv, og det, der er vigtigt for os, det er at være aktiv. Så skolen her, det er både en invokationscenter og en evokationscenter. Så vi modtager ting fra de indre dimensioner, og vi videregiver det gennem vores udvikling og vores bevidsthed, og videregiver de her ting til vores medmennesker, og for at skabe nye relationer og nye muligheder. Det gør vi så hver eneste dag, og det er en fantastisk stykke arbejde at udføre. Så vi giver energi til jer derude, og mange af jer, der er elever på skolen, er jo også på derhjemme. Og jeg manifesterer det guddommelige kærlighed, guddommelige nærvær, og guddommelig visdom. Okay. Lige et øjeblik. Fru Gurli, du skal have en anden placering. Godt.
Og det der er så dejligt, at her på skolen, der sætter de faktisk lige nu, kan jeg se, og begynder at arbejde også med healing, fjernhealing. Så de giver både til mig og til jer, og til alt, hvad der har brug for energi lige nu. De giver også energi til deres indre opgaver, de arbejder med hver eneste dag. Og måske finder de en tidligere energioverførsel, de kan koble ind og skabe indre spændingsfelt og indre ro ind i sig selv. Og ligesom af den vej hæve bevidstheden til det, der skal ske her i aften. Så prøv at sætte jer godt til rette derhjemme og afslappet. Slap af hele kroppen, tanker, følelser og sind. Så prøv bare med totalt nærværende. Følg med så meget I kan. Selvom jeg ikke ser direkte på jer, så vil energien være hos jer alligevel. Og dagen i dag er den 4. oktober 2015. Og mit navn det er Peter L. Simonsen, som er leder af Healerskolen i Sønderjylland. Okay. Vi starter motoren op herinde. Og det er en god idé at vende blikket herop, hvis det er muligt. Så jeg ved ikke, om I kender begrebet åsyn. Guds åsyn. Det vil sige, når I tænker på det guddommelige, og I er guddommelige, så kommer der en anden udtrykskilde, en anden udtryksenergi. Og det er også en energi, der vil oplyse jer. Det er også en energi, der vil helbrede jer. Så tænk på, at I er guddommelige alle sammen. Og det guddommelige lys belyser de sider inde i os, der er ufuldendt. Og vi ser i taknemmelighed på, hvad det er for nogle sider, vi er ved at forandre. Og gudskelov, så har vi værktøj til at gøre det. Vi er ikke magtesløse, vi kan nemlig håndtere det. Og vi vil håndtere det. Velkommen. Og I er selvfølgelig alle hjertelig velkommen.
få noget livsglæde til dig, så du kan få glæden til at være din ledsager i dag. Og i dag og i al fremtid. Det var rigtig godt af det selv. Jamen, nu er vi med at følge den energi ud. Kom så, næste. Nej. Kom. Så løber vi.
det er overføre energien udadtil. Så prøv at være helt nærværende i det. Træk livsenergien ind igennem munden. Ind i åbn munden en lille smule. Træk livet ind. Og ud igen. Men tænk på, I åndelige mennesker. Når jeg får besøg af en af mine venner til at holde mig vågen med en lille flue. Hallo? Prøv at forestille dig lige nu, når jeg sætter ånder ind og ånder ud igen, at I udvider jeres aurafelt. I bliver fyldt op med kærlighedsenergi, livsglæde, medfølelse og en meget større tolerance. Okay. Så trykker vi lige på den øverste knap derovre. Det er godt. Tak skal du have. Den der må du få med hjem. Ja, tak. Den kom ned fra Sønderborg. Nu skal du huske, det næste, du skal arbejde med, det er langt stykke tid. Det er barmhjertighed og bærenhed. Både til dig selv og til andre. Det vil give større livsfylde for dig og for mange andre. Og følge op med barmhjertighed og bærenhed. Følger dem op med kærlighed. En dynamisk vilje. En vilje til at realisere de næste mange opgaver. Og en tro på det evige liv.
overføre guddommelig kærlighed til dig. Guddommelig livsenergi. Livsglæde. I det, der ligger de helbredende kræfter også. Og lige nu, det føler jeg en masse energi for dig. Lige nu. Og det jeg ser, det er, at du står inde i helligdommen som sjæl. Fuldstændig nøgen, nøgtern, afklaret. Og der ingenting binder dig til det jordiske. Du fylder op med energi her. Og samtidig med ser du stadigvæk en større livsopgave her i det jordiske element, som du stadigvæk vil udføre. Og glad ved at kunne udføre den. Men vi når den indre optrækning, hvor du altid kan gå ind og hente din opbygning. Det ligger i den her energioverførsel, du får i dag. Og nu vil sige, at du kommer til at se den indre renhed i alting. Skønheden, sandheden og kærligheden. For hver eneste vejrtrækning, du foretager dig lige nu, jeg får du åndelig næring. Til krop og sjæl. Og til din åndelighed. Og det vil røre dig dybt i dine røgelsesområder, i din ømhed, i din trofasthed, og ind i din store tillidsbarometer, du har inde i dig selv. Tillid til andre, tillid til, at du kan slå til. Og jeg er den magiske himmel åbner, der ser den guddommelige manifestation på vores klode og for den andre klode. Og samtidig ser jeg manifestationen af den guddommelige nærvær og den guddommelige kærlighed. Det er noget, som er til stede her. Ved alle os lige her. Mellem dig og mig. Imellem alting. I fremtiden kommer du til at lave nogle stærkere velsignelser i din indre åbenbaring her. Det ligger lige. Det er en fordel.
vi op med energi ud af til igen. Og lys og kærlighed strøm ud. Vi slutter blikket her igen. Vi overfører energien ud til. Vi overfører livsenergien. Jeg overfører energi fra hierarkiets mester. Det er en global opjustering af den udvikling, der sker her på kloden lige nu og i al fremtid. Jeg overfører Guds kærlighed, guddommelig vilje, samtidig manifesterer jeg nådens lys. Det
i sjæle, der er inkarnation, og der er ikke inkarnation. Gør nu det at manifestere nogle store engle, som kan transformere den indre visdom hertil. Lige nu. Til hjælp til menneskeriget. Til en større aktivitet. Større aktivisering. Vores fælles bestræbelser på en højere tænkning og en højere udvikling. Manifestere Guds lys. Og Guds kærlighed. Og nu forestil jer, at det gør lige nu. I ser et billede af Jesus, hvor han kommer i nødens stund hen til nogle forskellige mennesker, der har brug for hans hjælp. I prøver at se fra hans bevidsthed, en meget ophøjet bevidsthed, og kigger ind på de her mennesker, og børn og voksne, der beder om hjælpen til et bedre liv. Lige nu der ser I på det, og forestiller I rent faktisk af Jesus, som giver den velsignede energi og kærlighed. Prøv at opleve det lige nu. Prøv at opleve det udadtil, at I ser jer selv i Jesus billede, og giver
den kærlighed og det lys til de mennesker, der har brug for det. Begynd at se glæden, se den inderlighed, der er til stede. Og begynd samtidig med at se engle for jeres indre blik. Herrens engle, som er med i det her proces, som er lige her, og lige der, hvor I befinder jer i jeres bevidsthed. Og samtidig med, når I er her, så skifter I fokus over og bliver de mennesker, der beder om hjælp for Jesus i helligdommens navn. Det kan bevidstheden ind der. Og det I skal foretage den vekselvirkning fra at være den givende og til at være den modtagende og respondere på modtagelsen af det guddommelige liv og den indre herlighed og den indre visdom. Skift med at være Jesus billede, et forbillede for andre, og samtidig med gå over og være i den bevidsthed, hvor I de trængende, som modtager energien, men samtidig at I modtager Guds herlighed og glæde. Og skift jeres bevidsthed der frem og tilbage, og så modtage den velsignelse, jeg overfører til i livet. Hvordan er det for dig lige nu? Bare spænd bevidstheden med den ene ting og den anden ting. Ikke andet. Fordi vi er guddommelige. Bliv der hele aftenen, ikke? Hallo? Jeg overfører kærlighedsenergi til dig. Kan du lige trykke den? Den. Tag den lige på tysk. Hvad skal jeg sige? Overfor kærligheden. Jeg har en, der er ringe. Jeg har en tysk også. Ja. Overfør kærlighedsenergi til dig. Jetzt überführe ich die Energie der Liebe an dich. Vi lukker op for din medfølelse. Öffne dein Mitgefühl, Din store tolerance deine große Toleranz, og din store tillid. deine große Zeit und Vertrauen. Vi fylder dig op med energi samtidig. Du bist gleichzeitig von der Energie aufgefüllt. Eller kærlighedsenergien fylde dig lige nu. Lass die Liebesenergie alles auffüllen.
øje med dine øjne lige nu. I større klarhed. Samtidig med at øge et indre spændingsfelt. Så du nemmere kan følge din indre vejledning. Og den indre vejledning skal forstås på den måde, at det er jeres højere bevidsthed, den trænger igennem her. Og det er det modsatte af det, man opfatter normalt. Mange mennesker opfatter igennem begrænsninger. Her indbefatter vi alle muligheder. Så alle muligheder er til stede i den energi, jeg overfører til livet. Hallo? Kommer man. Jeg kunne se ind i himmeriget, da Peter arbejdede med mine øjne. En helt speciel farve, blå lys og klart lys. Ligesom om, at det var sådan en blanding af noget vand, der sådan levende energi og vand og lys blandet sammen. Det er rigtig svært at forklare med ord, hvad det er, man ser. Fordi det er så anderledes, end det man normalt ser. Og så kunne jeg lige pludselig se med mit højre øje, og det kan jeg normalt ikke se lige ud med. Og jeg kunne se, at Peter, han var flere dimensioner i et. Hans venstre side var anderledes end den højre, og hans ansigt blev ligesom delt i to over i den venstre side, og blev ligesom om det var et andet univers, i stedet for ansigtet, det var væk. Og så skete der også noget inde i min opfattelse. Jeg kan ikke forklare, hvad der skete, men der skete et eller andet inde i min opfattelse. Det var det. Hvad skal du have? Så må du sætte dig lige selv ned og hvile dig lidt og passe på dig selv.
Du vil lade din bevidsthed være til stede omkring Jesus, hvor han velsigner, og han hjælper de trængende mennesker. Læg bevidstheden der, og forestil dig at se med hans bevidsthed ud til de trængende sjæle. Så modtager du energien lige nu til at kan se med. Til at både blive se med, blive rørt og blive taknemmelig for, at du har mulighed for at se lige nu. Og samtidig med, at du er den, der ser og giver energien, så er du også samtidig med den, der opfatter og modtager energien. Det vil sige, at du også er de trængende mennesker. Du rummer begge dele ind i din bevidsthed lige nu. Samtidig med, at du opfatter det, så opfatter du en større balance ind i dig selv. En ny balanceplatform, som du altid søger hen imod. Den gave får du lige nu. Vid, at begge dele skal til for opsigt eller opføre, eller man kan sige, at det står i forbindelse med den guddommelige hensigt, at man opfatter begge dele lige meget. Og i det du opfører og ser det lige meget, så er der kommet 3 gange frem ind i din bevidsthed. Med en cirkel i, og en alseende øje. Lige nu. Igennem det øje, der ser du meget mere af klodens historie, vores fremtid, i menneskeriget, dyreriget, planteriget. Og samtidig med at du er der og fokuserer på mig, så lad jeg yderligere fokusering ud af til samtidig. Og det vil sige, jeg er både her ved dig, jeg er her ved kameraet, jeg er her ved de mennesker, der er her. Og jeg ligger med bevidsthed ud på kloden. Ligesom du ser de her ting til, så relaterer det ind til dine arbejdsopgaver, du lige har fået. Hvor der er brug for dine evner og dine kvaliteter. Prøv at tænke på, at din alder lige nu har du fået muligheden, som kan være fantastisk, hvis du har fået den, da du var 22, hvis det er for 82.
Naturfester. Ja. 81. Men du er udholden ihærdig. Så du tager opgaven med kyster alligevel. Tak for det. Hallo. Klar. Ja, sådan lige bagefter, der er jeg jo fuldstændig overvældet. Jeg fik så mange informationer, og jeg fik så meget energi, at jeg ved snart ikke hvad. Men jeg er utrolig rørt over at få så meget. Og jeg er meget, meget glad for min opgave. Jeg fik den første mandags, men tirsdags. Men jeg skal nok arbejde på den, og nu er jeg sikkert fået meget mere energi og indsigt, end jeg havde før, så jeg kan løse den bedre. Så venter bare lige et øjeblik. Så kommer du bare. Så. Jeg overfører livsenergi og livsglæde til dig. Den bygger meget mere energi ind til dig, end det du er vant til at have. Det vil sige, de hjælper opgaver, du har med din mor, din hjemmeegn, som du får energi til din arbejdsplads, til at se nye muligheder, og se livsglæden i alting. Så jeg overfører lyset til dig. De helbredende kræfter. Som anvendes til menneskehedens forståelse. Okay. Kan du fortælle om det? Jeg får lidt lys af energi ud igen. Og læg meget mere glæde ind i jeres liv. Og ved, I kan meget mere, end det I selv tror. Tænk på, at vi er guddommelige. Hallo. Kom der besøg igen. Så er der bevidsthed herovre igen. Det er en af dine. Velkommen. Og affører meget mere energi til dig, end det du er vant til. Gennem den energi vil du kunne se nye muligheder
og nye perspektiver. Lige om et øjeblik, så går du igennem og ind i en ny livsudfoldelse i dit liv, hvor du vil se tingene i helt andre perspektiver, end du nogensinde fattede, at der var mulighed for. Det begynder at blive muligt for dig inden for den næste periode med dit indre engagement sammen med det, jeg giver dig. Jeg synes, man er så stor en klub der. Har du været på? Så er det tur. Vil ikke lige åbne vinduet ned bag til? Gør nu det, at jeg overfører energien ud af til igen. Men samtidig med, så sender jeg energien ind i hierarkiet. Ind til Kristus, Sampala, Sanna Kumar Satram. Vi er ind til Sirius, det store hvide broderskab på Sirius. Tænker lidt på Buddha, Kristus, energier. Og siger mange tak for den energi, vi får hver eneste dag, til vi kan udvikles
udvikle os og lære igennem. Så derfor vil jeg i taknemmelighed overføre energi til det, vi får hjælp fra. Lige så vel som de mennesker, som er på skolen her, overfører energi til mig, så vil jeg lade det gå tilbage til, hvor det oprindeligt kom fra. Og så lave en udvekslingsenergi derfra, og en ny fusion med vores bevidsthed ind mere ind i en højere bevidsthed. Jeg prøver at fusionere det hele lige nu til alle dem, der er til stede herinde, og dem, der er til stede udenfor. Og det betyder, at når vi alle trækker på den samme hamle, og vi ved, at energi følger tanken, og det vi siger, og det vi gør, at det er det, der sker. Så vi laver en højere fusionsenergi, større brandpunkt ind i vores bevidsthed. Og vi begynder at opleve, hvordan vores egen sjæl, vejleder, sætter os i gang med de ting, vi skal gøre. Vi opdager også, at der er meget større muligheder, end det vi har lige nu. Og vi ved, at vi er på vej. Det bliver dejligt for det tidspunkt, vi er fri for smerte og lidelser. Og vi kan sige, at jorden er en hellig planet, hvor der ingen krige er, ingenting. Men der er en global kærlighed og en stor hjælp til den trængende næste. Og når I får nogen ind i jeres område i stand til at hjælpe ud fra jeres viden, så lad være med at undslå det. Hjælp de mennesker, der har brug for det. Tænk på, at det er sjælen, de sætter i vækst. Sjælen er ofte fanget i personligheden. Men frigør de nedrette øjne, og lad dem løse op på himmeriget. Og ved, at vi går ind i himmeriget hver eneste dag, hver eneste minut. Adskillelsen ligger kun, hvis vi flytter vores fokus fra det. Men tænker vi på, at vi er guddommelige hele tiden. Og det er det, vi gerne vil fremstå med. Så er det, der sker. Det er helt enkelt. Og det er fantastisk nemt. Så jeg overfører energien ud af til alle jer, der kigger på det. Og dem, der vil se de her, der er sådan en optagelse i fremtiden. Energien bliver ved med at være der i. Fordi tingene er skabt af et højere formål. Og til et højere formål. Til jer lige nu. Og det vil sige, dem der iagttager igennem en PC eller andre ting, I er lige så tæt for mig, som de andre sidder herinde. Og I er lige så tæt på jeres højere bevidsthed, som I er for min. Så vi går alle den samme vej. Og det svarer til, at vi alle får den samme båd. Så er nogle mennesker er hen i foran på skibet og siger, jamen nu sejler vi rigtig hurtigt. Og dem, der står i agter inden, kan måske have en følelse af, at de sejler langsomt. De sejler som sagt på den samme båd. Så alt går fremad i en kæmpe udvikling lige nu. Jeg overfører en velsignelse til jer alle sammen. Til den verden, vi lever i. Og til de mennesker, vi er.
og det er da en god idé for jer, det er at arbejde med velsignede kræfter hver eneste dag. Det kan give den forskel, der lige nøjagtigt skal til. I kan gøre den forskel. Fordi I tror på det. I tror på, at I kan gøre det. I det, I tror på det, så er det sket. Så det lyset og kærligheden ind. Snak om kærligheden. Snak om lyset. Snak om sjælene. Snak om de store muligheder, vi er i hver eneste dag. Tænk på, at I kan alle sammen gøre en kæmpe forskel hver eneste dag. Tænk på, at når vi er træt her i aften, har vi mulighed for at gå hen og hvile os. Studere, meditere og være nærværende ind i vores højere bevidsthed. Få den opladning, der skal til vi stadigvæk kan fortsætte på det arbejde, vi har startet med dagen før. Men lav det som en vedvarende strøm af energi, kalder det. Spænder energien lidt mere ud af til. Og husk, for hver eneste gang I modtager en darshan her fra skolen af, energioverførsel, energi, åndelig energi, så er I nået et lille smule skridt videre. Det vil sige, at I får et nyt fundament ind i jer selv. I kan gøre noget, som I ikke kunne før. Og hver eneste gang I får det, så får I løftet. I kommer nærmere ind mod det guddommelige, I er inde i jer selv. Der er også en kæmpe fusion. Og jeg opdager som sagt, når I går sammen med andre, at I er i stand til at læse dem helt tydeligt. Se, hvor de står hen. Fordi jeres dobbeltbevidsthed er blevet skærpet. Hvor I ser både ind i sjælens verden og ind i personlighedsverden. I ved også, at I er stærk nok i jer selv til at arbejde med den indre balance. Den indre kærlighed. Vi er lige nok i vækkens træn her, hvor de ting bliver fuldbragt. Og når I har lagt bevidstheden ind på det, så er det fuldbragt. Det er så enkelt, så enkelt. Det er faktisk så enkelt. Det kan være svært at forstå, at det er så let. Derfor er det en fantastisk glæde, hver eneste dag at kan formidle energi. Giv folk den energi, de skal bruge. Giv den næring, vi skal have at leve af. Og det betyder jo, at ordet bliver til kød. Så det skabte ord bliver til liv, bliver til intelligens, det bliver til alting. Vi er også til formidler det. Vi udvikler os, og vi videregiver alting. Vi videregiver det bedste, vi har inde i os. Det allerbedste. Det er det, vi videregiver. Men det betyder også, at vi er til rådighed, når det bliver bedt om vores hjælp. Og andre, der har brug for hjælpen, siger de ja. Men mange gange har vi haft tidligere af den forståelse, at vi skal vide tingene først.
Det er fordi, vi er vant til at tænke de begrænsninger. Men nu tænker vi igennem kærlighed. Så siger vi ja tak til opgaven. Så betyder det, at vi mangedobler vores evner og kvaliteter. Ved at vi har tillid til vores indre vejleder, tillid til vores sjæl. Det vil sige, at der er ingen begrænsninger. Vi er kommet over det problem, det her begrænsninger. Så her fører noget mere energi ud lige nu. Det er Yvonne, Dan og Helle, Kjeld, Anita, Birte, og mange af dem, jeg kender, Vivian, der lige fyldt over. Leila, Henrik. Der er rigtig, rigtig mange mennesker, der skal bruge energien hver eneste dag. Det er at ekspandere i og skabe noget nyt for deres venner, deres familie. Alle mulige steder de er, kan de lægge håbet ind for et andet liv, end det man har lige nu. Vi har det i os. Vi kan bare begynde at tale. Fordi det indre liv er alle mulige ting til stede i. Mand, er det din tur? Så husk, at det er lige meget, hvordan vi er kommet til verden, og hvilke problematikker man har. Vi har faktisk næsten alle sammen den samme mulighed. På et tidspunkt, der kommer vi ind i paradiset. Og vi kan lige så godt vælge, at paradiset er dagligdag. Den dagligdag, vi fungerer i, er vores paradis. Vi kan nemt gøre til det modsatte. Ved at ikke acceptere de kendsgerninger, vi lever under. Men tænk på, at alle de ting, der går os imod, den modgang, det er kun beregnet til at udvikle vores evner bedre. Og kun udvikling, og kun beregnet til, at vi kan udvikle telepati. Tænk over for det. Det er lidt fantastisk, det er det værktøj, det er beregnet til. Også det. Men nu vil vi gøre det her fra hele skolen, at vi vil slutte transformationen udadtil. Men i morgen aften kl. 19. den 5. oktober, der er vi klar igen til en ny transformation
og snakke omkring Dacian, energioverførsel. Som sagt er mit navn Peter Simonsen, og vi sender fra adressen Flensborgvej 247 6200 Aabenraa. Og I er hjertelig velkommen til at videregive de her ting til andre. Der er altid nogen, vi kan hjælpe, bare ved tanken om, at vi kan gøre tingene bedre. Bare I tænker det, så skaber der en energispændingsfelt i æderen, hvor der kommer nogle forandringer alligevel. Selvom det fungerer mange gange i de små, så bliver det mange små til en stor. Så tingene fungerer alligevel. Så mit telefonnummer er 74 61 43 25, 74 61 43 25, eller mobil 23 65 97 01, 23 65 97 01, eller mail /healerskolen-sdj.dk, mail /healerskolen-sdj.dk. Og hvis det er lidt for svært det her, så har vi et andet nummer, mailnummer. Det hedder vision@huseticentrum.dk, vision@huseticentrum.dk. På et tidspunkt inden så lang tid, så får vi lavet noget, jeg kan se det her tekstet, i stedet for at jeg udtaler det. Så vil det være nemmere, måske for forståelsen. Men tak for nu, og tak for i aften. Tak til jer derude, men vi glæder os til at være på i morgen igen. Tak for det.